I dag er det 25. gang, vi er på Barken og har hundeskue. Og som noget nyt, så har vi lavet noget underholdning i Storring, hvor vi har noget lydighed og noget rally og noget dogdans. Og ude i ringene er der som sædvanligt almindelig bedømmelse af hundene. Og bedømmelsen består i, at man kigger på hundenes eksteriør og sådan noget. Barkeskuet er en hyggelig dag, en familiedag, hvor alle kommer og kigger og hygger sig og får en god dag. I år er der 214 hunde tilmeldt, fordelt på 80 racer, og det er en pæn fremgang fra sidste år, hvor vi kun var 160. Så vi håber på, at det vil være fremover. Så vi håber på sol og varme. Vi håber, I alle sammen får en god dag. Vi er lige ved at lave det ringtræning her, inden det går løs lige om lidt. Nej, det synes jeg, det er så godt, ja. Skal du også lige have en tur mere? Og så alle, ja, det gik så fint før. Alle fire ben på jorden, og så lidt tempo på. På næse på din citron. Vi er til skue på Bakken, og jeg har Laurits med, som er kæreste med Chili, som står derovre, og de har en søn, der hedder Huber, og han er ikke så gammel endnu. Og så har vi også storbror Bono med, som render derovre og leger. Smukt. Hvad er det, smukt hoved. Smuk øjne. Smuk farve. Thank you.
og det er hendes navn, der er skrevet på. Og nu bliver den lagt på græsplænen sammen med en masse andre klodser. Og så er det jo spændende at se, om hunden kan finde ud af, hvad det var for en klods, der var blevet skrevet på. Så kan du sige, at du har kendt en hund, der kan læse. Ja. Tak skal du have. Det er dejligt at se jer op på scenen. Tak skal jeg have. Har I fået god humør med? Jeg tror lige på en gang til. Har I fået god humør med? Det var dejligt, at solen skinner på os, og vi har hundedansekonkurrence op på scenen. Kan det så blive meget bedre? Nej. Så, men skal vi gå i gang?
Thank you.